Nå, har jeg en her. Ja, den er stor. Den er god, den her. Ej, jeg tror, jeg klarer den, men jeg klarer den. Men jeg tror, det er en okay fisk. Fin havørred. 55-60 stykker, tror jeg. Jeg har net. Den er fin. Den er rigtig fin. Den er sat med fin, den her. Hej, Christian. Ja. Fuck, den er god. Den er rigtig god, den her. Ja! Den er sat med fin. Den skal vi lige have målt, den her. Rigtig fin. Nej. Jeg skriger bare lidt, fordi det er en god fisk. Det er bare mig, der flæber lidt. Det er bare mig, der flæber lidt, fordi jeg synes, det er en god fisk. Altså indtil videre, så vil jeg sige, at vores lille splash and dash i Kasbjerg er okay. Prøv at tjekke. Er en god fisk, den her? Nej. Jeg var jo i derhen. Nå, men så er det min tur til at gå forrest. Ja, du går lige forrest nu.